Halløj, og velkommen tilbage til en ny video her på kanalen. Der har lige været et par dage uden video, og det er fordi, jeg har været syg. Jeg har lagt med rigtig, rigtig dårlig mave par dage, men det har jeg ikke lyst til at gå i detaljer med, for det har jeg nok ikke lyst til at høre noget om, og det kan jeg også godt forstå. Men i dag, der spiller jeg sammen med Bimse, og vi spiller sådan et Deathrun, som er et duo Deathrun. Så det er lidt anderledes end det, jeg har prøvet før. Så det er sådan noget, man skal hjælpe hinanden, man skal kaste impulses til hinanden og snemme ind og sådan ting, så man kan komme, ja, i mål. Det er bare en simpel deathrun, bare man er to, og man skal hjælpe hinanden. Ja, det er egentlig bare det. Så lad os komme i gang med videoen. Men selvfølgelig, inden videoen, jeg skal ind i mit locker, jeg skal ind i itemshop. Så skal jeg lige, lige skrue køne herinde, ikke? Okay, så ikke se det på grund af min FPS. Man kan trykke hernede, support creator. Køne, accept, så er I dejlig. Yes, lad os komme til videoen. Ja, velkommen til en ny video. Hej. Jeg har lavet intro til dig. Jamen, det gør jeg så rent også separat. Ja, det gør jeg også. Der kan man tage det i flere takes, hvis det er. Jeg kan se dig. Yes, okay. Ja, okay, jeg kan også godt se dig. Så skal... Jeg har fået impulses. Så jeg gætter på, at du skal kaste en impuls til mig, som jeg så skal over med. Okay. Ja, bare prøv okay, jeg kaster den lige foran dig nu. Okay. Jeg har jilt. Jeg fik eller andet. Når du skal kaste en mere. Ah, okay. Yes. Jeg fik en mønt. Du fik en coin. Ja, den sagde ding. Jeg blev lidt forvirret. Okay, ja, nej, fuck, nej. Åh, ikke, det ned. Åh, jeg henter nogle nye. Ja, det var jeg ikke klar på. Men godt reddet. Okay, hvor er... så der er mønter i ild, eller hvad? Eller er det måske bare den her ene? Nej, der er en mønt. Jamen, jeg fik en mønt her. Ja, jeg kan se den dernede. Nå, ja, jo, det kan du selvfølgelig. Så bare okay. Klinge mig, bare kast. Ja, yes. Nej! Hey! Easy kill, easy life. Klar? Okay, du skal bare stille dig helt ud på kanten, så kaster jeg bag dig, og så skal du bare op. Okay. Okay, er du klar? Ja. Nej, what? Du skal også hoppe. Det nåede jeg ikke. Bare vent om og kig på impulsen. Du må jo ikke se, hvor du skal hen. Det er selvfølgelig rent nok. Det er faktisk smart. Rigtig smart. Jeg kigger af sådan her. Perfekt. Okay, så giver jeg meget mere mening. Ja. Det var ikke. Nej! Hvor? Hvordan? Du rammer sådan en skrå bag mig. Det er lidt, og vi er allerede dårlige. Det bliver rigtig godt, det her. Vi kan godt. Ja, oh, det er noget, jeg redder. Yeah. Vent, hvad? Jeg er ikke død. Wait, er jeg klar? Ja. Ej! Ikke gør det. Jeg skal lige helt under. Nej! jeg handler flere. Vi snyder allerede for level 1. Eat. Oh shit. Forrammer jeg den ikke? Og ikke lige sådan der, okay. Det kan man ikke. Okay. Tak, man kan det. Jeg må dø. Og igen. Eat! Okay, checkpoint. Nu har jeg impuls. Og bouncers. Skal jeg så herop? Det går ud fra. Der er en trap her. Ej, vent lidt. Vent! Hvordan fik du killet på det? Hey. Vent, jeg forstår ingenting. Skal jeg... Jeg skal herop gå ud fra. Jeg tror, du skal impuls mig over. Nå, men det er fordi, der er en trap her. Den skal jeg lige bait først, tror jeg. Du kan bare runde op. Kan du ikke? Det kan jeg selvfølgelig også. Okay, så kassen er bag dig. Yes. Ja, du er lidt bedre til det end mig. Er der checkpoint? Okay, jeg kan dræbe sådan en fyr. Ah, okay, jeg tror, jeg skal bait den her. Så kan jeg vel komme ned her. Og ind, går jeg ud fra. Ja. Ej, den er stadigvæk. Kan du lige dræbe ham igen? Ja. Er du klar? Ja. Og så skal jeg... Ja, perfekt. Jeg er i live. Vi skal vel bare... Kan jeg nakke mig herfra? Det håber jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg har stadig en impuls fra før, den tror jeg skulle bruge, men jeg ved ikke hvor. Nej, okay. Crap. What? Oh, okay. Where's your teammate for the numbers? Hvad er numrene? Der er rigtig mange numre jo. Er den... Jeg skal bruge 7, 9 og 2. 7, 9 og 2?
Mhm. Ja, hvad er det med dem? Dem skal jeg bruge. Nå, I see. På den måde. Okay, 7 er den nederste til venstre. Hernede? Ja. Og hvad var så 9? Det er helt i midten. Kan du impuls med dig op? Jeg har ingen impuls. Har du ikke? Nej. Kan man ikke tage nogen derop? Godt spottet midt. Ja. Okay, så det er midt. Ja, så det er i midten. Ja. Ja. Er det den her, jeg ved? Ja. Den der. Og så skal jeg sport for dig. Og toren, jeg tror, det er den til højre for dig. Jeg kigger lige. Ja, det er den, der du er ved nu, ja. Den her? Ja. Og hvad skal jeg altså nu? Nå! Hey, perfekt. Nemt! Okay, det er faktisk lidt forvirrende at læse de der tal. Yes. Jeg tror godt, jeg kan... Okay, jeg har et billede af den. Ja. Det har jeg ikke. Først, du skal i er gul. Har du et billede, så det går med, at jeg lige siger din først. Nå, ja, okay. Og den første, det er den lilla. Ja. Så er det en sort. Jeg skal ovenpå, Sort? Ja. Og så er det en, jeg tror det er en hvid, den farve her. Det ligner det. Hvid? Ellers er jeg farveblind, det kan jeg det ligner sådan, jo, det er hvid. Det må jo, det. Og så er det en grøn. Hvilken farvegrøn? Lysegrøn? Ja, sådan en limegrøn. Okay, det er den her. Og så er det en orange. Der er to orange. Er det en lysorange eller en mørkorange? Det kommer an på, hvordan en mørkorange... Jeg tror, det er en lysorange. Ej, det må være lysorange. Det var sådan en mørkorange. Ej, det ser godt nok ikke mørk ud, den her. Det vil jeg altså ikke klassificere som mørk overhovedet. Du skal forkert. Det Nej, det er en lilla, kan jeg fortælle dig. Og så er det så den, så må det jo så være den mørke orange. Ja. Som jeg ikke rigtig synes ligner mørk. What? Husker du den grønne? Mhm. Det var den anden sidste. Ja. Men hvad? Så det er ikke orange, den sidste? Det skulle, altså jeg er farveblind. Den ser orange ud, den her. Det er godt. Kom der. Og så skal jeg det se, går, den... Ja, men det kan godt være, at den... Ja, den er ikke gul, den her. Det er ikke den samme farve, som den her. Ej, den vil jeg se ikke... Var der en gul farve også, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke derinde nu. Men jeg synes ikke, det ligner gul. Jeg synes, det ligner orange. Og hvis det så er gul, ja, så... Ja, den er sidst er gul. Okay, så er det... Så er det fordi, at jeg... Du er altså, farven. Nej, men for jeg kan se en gul farve her ved mig. Og den er gul. Men den her, den er orange. Scam game. Nå, okay, hvad skal jeg så? Okay, gul. Ja. Hvid. Skal jeg se, hvor skal jeg hen her? Jamen, så skal man op. Det er sådan rundt og sådan op ad en trap. Ah, okay. Hvid. Hvid. Ja. Skal jeg op ad trappen? Lysegrøn. Yes. Hvor er der? Jeg tror, det er brun. Skal lige op, så finder vi ud af det. Der er en sort, en gul og en mørkegrøn. Så er det sort. Det var det. Den sidste er rød. Yes. Perfekt. Yeet. Okay, hvad skal jeg så... Er der en checkpoint her eller sådan noget så? Hvis der var en... Okay. Der er checkpoint her. Ja, jeg har også fået en mønt. Og en dør. Okay. Jeg har... Du har sikkert impulsgranat, eller hvad? Nej, jeg har ice granat. What? Kan du... Vil ikke ice mig herop, kan du? Hvis du løber, får man ikke så meget fart på. Okay, så jeg skal sådan løbe hen over den, mens du kaster den. Okay, jeg kaster den på krydset, der er bag... Nej. Jamen, hvad nu, hvis jeg iser dig, du sådan løber hen og hopper op? Gjorde vi ikke det i en af de andre maps engang? Det kan godt være. Prøv. Jeg bare... Okay, jeg kaster den lige bag dig på krydset. Er der et kryds? Jeg kaster sådan krydset bag dig. Jeg kan slet ikke se noget kryds, men okay. Det kan man godt. Hey. Hvor fanden ser du krydsen?
ikke noget kryds. Det var sådan, der var den... Nå! Altså, okay, jeg synes... Der! Det er ikke kryds. Er det... Nå, ah! Okay, okay. Ja, okay, jeg kan godt se, hvad du mener nu. Har du noget is, eller ja, noget? Jeg har sådan en is... En isgranat. Jamen, så er det vel bare det samme. Ja. Den skal ramme bag dig. Jeg kaster den i krydset lige foran dig, så du får lidt mere fart på. Okay. Så du skal en længere frem. Der, ja. Yeet! Okay, perfekt. Alright. Og mønt, og checkpoint. Og... Hvor skal... Har du en chok? Nej, vent lidt. Der står, tell your teammate the pattern. Pattern? Altså, der er en dør hernede, hvor der står 6 på. Der kan jeg komme ned. Nej, jeg tror du skal... Jeg har sådan... At jeg kan sådan hoppe over. Jeg tror, at det er usynligt måske nede ved dig. Nå, sådan en usynlig vej, eller hvad? Mhm. På, kan du hoppe sådan... hvis du siger, der er to... Du har to sådan træbjælker nærmest, ikke? Ja. Den til venstre. Og så bare sådan hopper sådan ud midt i den cirka. Sådan her, hvor jeg er cirka. Ja, ja, okay. Og så hopper du sådan frem igen. Bare lige frem. Ja. Okay, ja. Og så går du helt op, sådan, du går, bag dig, der er der sådan en farvekode nærmest. Hvis du går helt ud til enden af den første, sådan her, hvor jeg er. Ja. Nej, sådan mod fremad. Ja. Ja, sådan der, ikke? Hvis du så sådan hopper så langt over mod nummer to, du overhovedet kan. Ja, ja, og så går du herhen til, hen til den næste farvekode, enden af den. Og på samme platform. Ja. Ja. Og så laver du sådan et, hvad det er, sådan en lille hop, bare sådan lige frem. Ja. Okay. Og så går du lidt frem, en lille bitte smule fremad. Og sidst op. Ja, der. Ja, det er fint. Og så hopper du over, langt over med etteren. Sådan midt, sådan midt på den, eller hvad? På den næste år. Ja, bare sådan langt over til etteren, og så sådan fremad. Ja, ja, okay. Og så stiller du dig, hvis du vender dig om og kigger tilbage. Ja. Så mod der, hvor du har din træbjælk. Nummer 1, hvis du sætter dig i midten af etteren, så kan du gå lige over. Det må være her. Ja, så burde du kunne gå lige over. Ja, ja, ja. Okay. Ah, på den måde. Okay, så giver det mening. Ja, skal de have jeg skal have den her mønt her først. Okay. Så, hvordan døde du? Jeg prøvede at hoppe over til mig selv, men jeg har vel også en. Så... Ja, det har du også. Ja, du har en. Okay, så på træbælgen mod venstre. Ja. Så sådan i midten af den, der laver den et lille hop. Ja. Og så over på moden til højre, laver det et langt hop. Ja. Og så, skal jeg lige se her. Så et lille hop mod venstre og fremad. Okay, det er for meget. Ja, det er faktisk svært. Okay, det er rigtigt, for det er sådan... Okay, det er faktisk meget svært. Yes. Okay, du. Ja, og så stort langt op. Her. Ja, nu skal jeg se, hvor du er i forhold til mig. Ja, den går hen til den der platform, den går hele vejen hen til den der, ja. Så hvis du sådan kigger mod venstre, ja, og så laver et lille hop, og så sådan lidt ind mod den anden farvekode. Ja. Der skal du passe på, fordi der er hul helt hen ved væggen, så du skal ikke helt hen. Så skal du hoppe mod højre, og den er helt ind til væggen, så der er du sikker. Ja, og så den, skal vi egentlig gøre det samme igen herover, sådan et lille hop herover, man passer på, ikke helt ind til væggen. Den anden vej. Sådan der, ja. Og så er der sådan en stor platform igen, helt mod højre. Og så kan du bare gå ind. Perfekt? Nemt. Okay, du er lidt bedre til at forklare, end jeg var faktisk. Det må jeg give dig. Okay, der, hvad er det her nu? Kutjebanen! Yeet! Kan man i mål imens? Kan man ikke. Jeg har fået en skar. Kæmpe jeet. Jeg har fået minis. Og så har jeg sådan en ting, der starter her. Starter der noget for dig? Det håber jeg ikke. Nej, vent, hvad? Hvor er du hen? Kan du se mig? Ja. Hvorfor har jeg sådan en bane, jeg kan følge? Jeg har en bane her. Har du også en bane? Ja. Åh, de skyder! Okay, så giver det mening. Okay, så du skal... hvor skal jeg? Spawner igen. Det er derfor, du har minis. Ja. Shit. Han hælder til mig. Der kommer... Okay, de spawner overalt. Kan du tage ham?
De spawner igen og igen og igen. Jeg skal lige frem med os. Du skal bare med. Okay, det er faktisk... Okay. Oh shit. Okay, der kommer, de kommer jo igen lige med det samme. Okay, kan du så tage ham lige der? Hvad? Er du løbet at ramme bandet, eller hvad? Ja. Oh, der er en her ved mig. Jeg kan ikke se. Okay, jeg skal lidt længere frem, ellers kan jeg ikke... Nå, den er se nu, jeg nede af. Nej, jeg har bare ham, der spawner her ved mig. Ham, der spawner lige her, ham... Ja. Og så bare hop. Ah, okay, jeg siger. Og så bare være klar til at skyde ham her nu igen. Ja, jeg skal lidt længere frem. Sådan der, okay. Vi er Gucci. Okay. Han har skjoldt ham der, okay. Ådan, jeg ved det. Perfekt, okay, så skal jeg bare ikke fejle. Nej. Okay, det er okay. Yes! Oh nej, jeg kører flere, der skyder. Ja. Yeah. Has your teammate made it? Yes. Okay. Så er der en coin. Snemænd! Jeg har 5 snemænd. Jeg har ingenting. Så jeg skal... What? For mig op? Jeg skal nok få dig op, ja. Kan man ikke lave sådan en hop selv, eller? Kan man ikke. Så jeg skal kaste. Der er der, hva'? Ja. Hvordan kan jeg gå hen? Jeg går herhen til. Og så skal jeg have en... Derop. Og en. Hvordan kan du nå ham? Kan du nå en, som står der? Før du kommer op, kan du? Nej, det er lige ovenover mig her. Kan du stack dem? Nå ja. Okay. Sådan der, okay. Og så... Og så bare en lige her. Der? Ja. Yes. Nej, det kan man da ikke. Kan man ikke det? Det tror jeg ikke. Jo. Okay, og så skal jeg bare have mig selv op, gætter jeg på. Jeg skal have en mere. Nej, bare sådan midt i her. Sådan der. Ah. Wow. Okay. Og jeg skal bare op, uden at falde i lava den her gang. Så jeg skal bare sætte jeg har fået nogen heroppe nu. Kan jeg ikke sætte på mig selv? Jeg kan ikke sætte til mig selv. Eller hvad? Kan jeg ikke sætte på dem her? Det er kun dig, der kan på dem her, tror jeg. Ah, okay, ja. Så giver det mening. Så skal jeg... Kan jeg... Okay, det... 8 sekunder! Jeg er der næsten. Ja, okay. Okay, der... Nå, så kan man gå videre her. I see! Så skal jeg have en her. Perfekt. I kunne finde ud af at hoppe nogenlunde, så. Perfekt trappe. Yes. Okay. Oh, så kan jeg så. Ja, jeg har fået pistoler, og der vil sige... Okay. Jeg har skyde ham. Prøv det. Er du det? Nej. Kan jeg ramme dig? Go! Det er ikke nok. Ah! Okay, det er sådan, det fungerer. Perfekt. Jo, det er så smukt, det der. Han rammer mig næsten ikke. Ah! Okay, så får jeg sådan en mand. Ej, der er sådan en her. Ah! Oh shit. Jeg er i det liv. Jeg er sådan en... Nej. Der er sådan en her. Jeg kan ikke dø. Jeg dør her. What the point? Mhm. Og man kan lave dem. Sådan der. Okay, ja. Jeg tror, jeg var med nu. Vi skyder virkelig højt. Hvor skal vi hen? Det er ikke godt spørgsmål. Nej. Skulle man ikke dernede? Jo, det tror jeg. Her. Jeg har checkpoint. Snemænd og pistol. Så jeg gætter... Ja, der var en vej til mig. Kan du hoppe så langt? Ja, jeg tror jeg godt. Yes. Okay. Jeg savner egentlig de her i normalt spil. De er meget, meget sjove. Yeah. Hold da kæft, en god vej. Okay, så... Nå, så skal jeg... Nej, hvad? Vi kan vel bare lave til os selv. Jeg har ingen snemand. Nå. Jeg gætter på, at du skal kaste til mig først. Ja. Og en mere herop. Yes. Så skal du have en der. Nej, der kan jeg ikke kaste. What? Kan du ikke... Hvad? Sådan okay. Her? Jamen, så rammer den bare... okay.
Og der er alt for langt. Ja, jeg skal nok... Sådan. Du despawn den der. Man kun har en af gangen. Jeg skal kaste den lige der. Kan du komme over nu? Åh, oh, det er tæt på. Kan jeg kaste den? Er den? Ja. Er den over der? Ikke fail! Fuck. Altså, hvordan... Jeg forstår ikke, at den skal ramme der helt præcis. Uden at rammer vi loftet først. Og så rammer den bare lige ned. Gør den. Gør den der. Gør den. Næ. Gør den. Næ. Kan det gå? Nope. Okay, det er rigtig svær at ramme derop. Den er lidt mere besværlig, den her. Men fan, så skal jeg næsten have den på. Væk. Nej, det er ikke nok. Nej. Hvordan kan jeg få den på? Så kan jeg sådan skubbe den henad, måske sådan her. Det er primitivt det her, det. Nej, fuck. Hvordan... Altså, det forstår jeg ikke helt, hvordan man sådan skal kunne ramme den ordentligt herfra. Jeg kan ikke gå længere ud her. Det vil ikke kunne hjælpe. Men skal jeg have mig selv med op først, tror du, sådan nemmere kan ramme? Det kan du være. Ah, det giver måske god mening. Så dårlig kast, men jeg tror, det er det, der mening, jeg skal. Du ender med at løfte op og snemme. Ja, jeg har 6 tilbage. Jeg går ned og henter flere. Okay, hvor skal den være henne? Den helt ude på kanten. Ja. Der. Er det lidt for langt væk? Ja, ja, det er fint. Okay, så skal jeg selv op. Og. Sådan. Ja, okay. Han jeg har kanon. Kanon. Det har jeg også. Og der er to gule ringe. Igennem hver sin ring gør jeg derpå. Var det? Nå, okay, vi er færdige. Vi er allerede færdige. Okay, det var sådan lidt hurtigt. Det var godt nok kort. Ej, det var faktisk lidt kort. Og så fly. Dem savner altså til gengæld overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Okay, det var faktisk meget godt med. Jeg kan godt lide det. Ja, jeg kan godt lide det egentlig. Men jeg synes generelt, de her crazy maps, altså sådan noget, jeg synes dem, jeg ved ikke, afslutningen, synes jeg, altså, de er lidt kedelige. Ja. Så bare GG på en eller anden måde, jeg synes, der mangler et eller andet. Det er gaveri. Ja, præcis, ja, præcis. Det kunne da være mega fedt, det der nytårsevent, der bare lige kommer til allersidst. Ja. Og så bare...